Jamen, så blev klokken 10, så vil jeg gerne have lov til at byde velkommen til det her åbne pressemøde, hvor vi skal præsentere resultaterne af Pearls 2021. Vi gør det på den måde, at jeg starter med at præsentere hovedresultaterne, som også er dem, I har fået, eller er ved at få i kort form der. Så vil der være mulighed for at stille spørgsmål bagefter, altså ikke undervejs. Og det er klart, at sådan lige umiddelbart prioriterer vi pressen først, og vi prioriterer også rummet her, før vi prioriterer det online. Men altså, der skal nok blive tid til de spørgsmål, der nu engang måtte være, enten nu eller bagefter. Og så sidder Mathilde Vejersø herinde, når hun modererer det, der foregår online. Og sikkert også, hvis jeg bliver forvirret undervejs nu. Men på nuværende tidspunkt, så ligger den fulde rapport tilgængelig på det her link, hvis man googler DPU's hjemmeside og tager Pearls med. Den ligger offentligt tilgængeligt fra nu af. Den har vi jo, som vi altid gør, udgivet på Aarhus Universitets Forlag. Pearls står for Progress in International Reading Literacy Study. Det er en temmelig stor undersøgelse af 4. klasses elevers læsekompetence. Og i Pearls 2021 deltager 65 lande og regioner ud over hele verden, med i alt 395.300 elever. Det er femte gang, Pearls bliver gennemført. Første gang var i 1, og Danmark har så været med siden 2006. I Danmark i år har deltaget 197 skoler i hovedundersøgelsen, med i alt 4.821 elever. Og undersøgelsen er, som alle IA-studier er her på stedet, samfinansieret mellem DPU og Børneundervisningsministeriet. Pearls' tilgang til at undersøge læsning skelner først og fremmest mellem at læse for at opleve det, som vi typisk vil opfatte som skønlitterær læsning, altså læsning af fiktionstekster, og så at læse for at lære de informerende tekster, altså sagprosaen. Pearls inddeler elevernes læsescore i 4 kompetenceniveauer. Det, der hedder meget højt niveau, middelniveau og lavt niveau. Og så også under lavt niveau. Og det er der en lidt mere detaljeret gennemgang af inde i rapporten, som jeg ikke vil gå så meget detaljer med nu, andet end at sige, at der er selvfølgelig kompetenceforskelle på, hvad eleverne kan læsemæssigt fra de forskellige niveauer. De danske elever i Pearls 2021 har i gennemsnit opnået 539 point på den her skala, som Pearls omregnes til. Og hvis vi tager kompetenceniveauen ind, så er det så også tydeligt, at Danmark har placeret sig på middelniveau. Godt nok i den høje ende, men på middelniveau. 5 landes elever læser signifikant bedre end de danske. Det er Singapore, Hongkong, Finland, England og Polen. De danske elever læser på niveau med Taiwan, Sverige, Bulgarien, Australien, Tjekkiet, Norge og Italien. Og de resterende landes elever læser så signifikant dårligere end de danske elevers. I et europæisk perspektiv er det jo så Tyskland, Spanien, Portugal, Frankrig osv. Og sådan i visuel form, så viser det her kort gennemsnitsscorene i de forskellige lande, og jo mere blå, desto lavere gennemsnitlige læsescore, og jo mere røde, desto højere. Altså, der kan man så også nogenlunde sådan iagttage sådan en nord-syddeling i en eller anden grad, at det er især op i den nordlige del af Europa, at eleverne læser bedre, end de gør længere nede. Hvis vi vender tilbage til det her skema, og så kigger på trenden, det vil sige så udviklingen i de danske elevers læsekompetence, og tager den over tid, siden Danmark var med første gang i 2006, så er det jo helt tydeligt, at det danske resultat i 2021 er det laveste gennemsnitsresultat, vi har haft i alle Pearls-runder. Og det, I skal lægge mærke til herover, det er, at resultatet er også signifikant forskelligt fra de tidligere runder. Med andre ord, de danske elever har aldrig præsteret så lavt i Pearls, som de gør i 2021. Det er vigtigt at understrege, at de her 539 point er et gennemsnitsresultat, som dækker over en
ret stor spredning i, hvordan eleverne de ligger sig. Og det er det, den her figur viser. Det, I skal lægge mærke til hernede, det er pointfordeling hernede. Det vil sige, hvordan de forskellige danske elever altså ligger helt nede fra omkring 200 point op mod det allerhøjeste 800. Og så skal I lægge mærke til højden på figuren. Jo højere figuren er, jo flere elever er der i området. Og det, der er værd at bemærke, det er, at 5%-percentilen, det vil sige, at de 5% svageste læsere, har en gennemsnitsscore på 409 point. De 5% bedste læsere har en gennemsnitsscore på 649 point. Med andre ord er der en gennemsnitlig afstand fra de svageste til de dygtigste læsere i den danske grundskole på 240 point. Hvis vi zoomer lidt mere ind på de her forskellige kompetenceniveauer, læg mærke til kortlegenden hernede, altså med farverne her videre, hvor I har kompetenceniveauerne afbilledet, så er det bemærkelsesværdigt, at vi har 19% svage læsere, det vil sige 19% elever, der læser på kompetenceniveau 1 eller under. Dertil kommer, at vi i Pearls har ekskluderet 7% af eleverne, det vil sige, at der er 7% af de elever, der blev udvalgt til at deltage, som ikke har deltaget, fordi de er blevet ekskluderet typisk af faglige grunde, dyslektikere eller ADHD eller den stil. Med andre ord, så tror vi, at op mod 25% af eleverne i den danske grundskole har læseudfordringer på den ene eller på den anden måde. Vi ved, de 20% har det, altså de 19, og vi antager, at en stor del af de elever, der ikke har været med i undersøgelsen, ikke har været med, fordi de har læseudfordringer. Det er jo den dialog, vi har haft med lærerne omkring det. Med andre ord, i runde tal og kigger på kompetenceniveauerne nu, så har vi omkring 25% af de danske elever på lavt og underlavt kompetenceniveau. Hvis vi kigger på udviklingen over tid, igen med kompetenceniveauerne, en mente, så er det også tydeligt at se, at der er sket en negativ udvikling i bunden. Der er altså kommet flere svage læsere fra, altså i Pearls, end der har været i tidligere runder, altså fra 15% på kompetenceniveau 1 ned til 12 osv. Hvorimod, at hvis vi kigger i den anden ende af skalaen, det vil sige, at de meget dygtige læsere, så ligger de faktisk stabilt i alle runder på 11-12 procentpoint. Det vil sige, at der er ikke sket noget med de dygtigste læsere, men vores svageste læsere er blevet svagere, og der er blevet flere af dem. Der er altså i sådan lidt populær forstand sket sådan en udvikling fra kompetenceniveau 3 til kompetenceniveau 1. Det er selvfølgelig ikke sådan, at de elever, der er på kompetenceniveau 3, er hoppet ned på 1'eren, men det er den udvikling, vi kan se i data, at det er herfra tabet er sket. Den her spredning, som jeg har talt om her, opgør vi også i Pearls, og det, de her tal viser, det er udviklingen i spredningen i de forskellige runder. Og igen, læg mærke til signifikansværdien herovre, p-værdien herovre, den viser, at den spredning, vi har, altså det vil sige sig afstanden fra de svageste læsere ind til midterområdet, og fra de dygtigste ind til midterområdet, den har aldrig været større, end den er. Og at den er signifikant forskellig fra både 16 og 11 undersøgelsen, men ikke 2006-runden. I et nordisk perspektiv, så har vi her startet med at dele de danske elevers læsekompetencer op på percentilerne, altså de procentopgørelser, vi har. Og det, I kan se på grafen her, det er, at vi, som jeg startede med at sige, ikke ser nogen synderlige bevægelser i toppen. Vi ser fald i bunden, i midten og i bunden. Altså 10%-percentilen, det betyder, at de 10% svageste læsere, 5%-percentilen af de 5% svageste læsere, de er faldet i gennemsnitsscore. Og hvis vi så tager de øvrige nordiske lande med, så er billedet mere eller mindre det samme, men med nogle nuancer. Nemlig, at Sverige faktisk er i stand til at hæve de dygtigste læseres læsekompetence, men også at bunden i alle nordiske lande falder. Og endda temmelig voldsomt i nogle af dem. Altså i hvert fald mere end i Danmark. Hvis vi laver den samme figur og sammenligner med de her fem landes elever, der læser bedre end de danske, og igen starter med den danske udvikling, og så kigger på de øvrige lande, så er det jo også tydeligt, at Singapore og Hongkong, som er de to bedst præsterende lande i Pearls-undersøgelsen, hæver gennemsnitsscoren for de
dygtigste læsere. I Singapores tilfælde er det en signifikant ændring. Hvorimod at England faktisk er i stand til at bevare bundniveauet, så at sige, altså at bevare de svage læseres niveau, de er ikke faldet. Det er sådan lidt bemærkelsesværdigt, fordi det er, altså, de fald sker i langt de fleste deltagere, altså at bunden falder. Så startede jeg med at snakke om det her med de her to læseformål, pølse er inddelt efter, altså de skønlitterære tekster og de informerende tekster, eller at læse for at opleve og læse for at lære. Og når vi opdeler gennemsnitsscoren på de to læseformål og kigger på udviklingen, så kan vi selvfølgelig også se, at de danske elever er faldet i kompetenceniveau i forhold til læsning af de skønlitterære tekster, og det er de også i de informerende tekster. Men det, der er forskellen, det er, at faldet i de skønlitterære tekster er kun signifikant forskelligt fra 2016-undersøgelsen, hvorimod faldet, vi har oplevet i 2021, er signifikant forskelligt fra alle andre undersøgelser. Med andre ord, så ser vi et større fald i elevernes læsekompetence af informerende tekster, end vi gør i de fiktive, altså skønlitterære tekster. Det her boxplot viser så gennemsnitsscoren for de informerende tekster for de forskellige år. Og det, I skal lægge mærke til på den her graf, det er, at i 2011, hvor Danmark klarede sig med sit bedste gennemsnitsresultat i Pearls, der er der faktisk ikke nogen bund, som man kan se i de øvrige tilfælde, altså halen på, på eleverne her. Hvis vi igen zoomer lidt ind på i hvor høj grad de forskellige teksttyper så indgår i undervisningen. Det er blandt andet noget af det, vi spørger dansklæreren om, hvor ofte underviser du de her forskellige teksttyper. Så kan vi se, hvis vi zoomer ind på de skønlitterære først, at der bliver undervist forholdsvis meget i fiktive tekster, altså i læsning for at opleve de skønlitterære tekster, men i noget mindre grad, læg mærke til farveforskellen, ikke? Altså den daglige læsning finder kun sted med korte farvebøger. Altså med andre ord, der bliver undervist mindre i informerende tekster, end der gør i skønlitterære tekster. Så har vi den klassiske kønsforskel. Der er ikke noget nyt. Danske piger læser signifikant bedre end danske drenge. Det har de altid gjort. Det, I skal lægge mærke til her, det er differencen imellem piger og drenges, som er fremhævet her, og den næste kolonne, som viser, at de er signifikant forskellige, altså at piger læser signifikant bedre end drenge. Det, I så også skal lægge mærke til, det er det herovre, nemlig at der er ikke forskel i forskellen. Det vil sige så, at der er sket en udvikling, at pigerne er blevet meget dygtigere til at læse end drenge, eller at drengene er blevet bedre. Det kan vi se, at det er de ikke. De ligger på fuldstændig samme niveau. Altså eller samme forskel, undskyld. Og så er et af mine og mit teams hovedbudskaber i forhold til, lad nu være med at fokusere på den kønsforskel. Ja, der er en gennemsnitlig kønsforskel i Pearls på 12 point. Men som jeg startede med at sige, så er der en gennemsnitlig afstand mellem de svageste og de dygtigste læsere på 240 point. Det er 20 gange mere. Måske skulle vi rette vores opmærksomhed mod de svage læsere, i stedet for at tale om drengene. Det er de svage læsere, hvor der jo selvfølgelig er piger og drenge. Og ja, der er flest svage drenge. Flest svage drenge blandt de svage læsere. Flest drenge blandt de svage læsere, prøvede jeg at sige tak. Så kom den. Men det nytter ikke noget, at altså, den er, i det her sammenhæng, synes jeg, den er ligegyldig, kønsdiskussionen. Den store udfordring, vi har i grundskolen, som vi ser det fra Pearls teams side, det er den her enorme forskel, der er imellem de dygtigste og de svageste læsere. I forhold til de tosprogede elever, der er det jo heller ikke overraskende, at de elever, der i højere grad taler dansk derhjemme, scorer signifikant højere end de elever, der ikke gør det. Det er der heller ikke noget nyt i. Vi har blandt andet spurgt eleverne også om, barnet kunne tale dansk, da det startede i skole. Og igen ser vi en meget tydelig og signifikant forskel i elevernes læsescore. Den er heller ikke overraskende. Det er selvfølgelig værd at bemærke, at det kun er 3% af eleverne, der ikke talte dansk, da de startede skole.
Det her, det er så til gengæld et af de positive resultater i Pearls. Og mig bekendt er det første gang, man har set det i læseundersøgelser. Det her viser elevernes gennemsnitsscore afhængig af, hvornår de kom til Danmark. Altså de elever, der ikke er født i Danmark. Og det, I skal lægge mærke til her, det er, at hvis eleven var under 3 år, da eleven kom til Danmark, så ligger de elever faktisk på det samme niveau som gennemsnittet. Med andre ord, så viser Pearls 2021 for første gang, at hvis eleverne kommer til Danmark, før de er fyldt 3, så kan vi hjælpe dem, så kan vi rette op på dem. Altså, så kan de faktisk så læse de på samme niveau som danske elever. Det har vi ikke set tidligere før i Pearls, og jeg kan jo selvfølgelig ikke sige, at det er sådan, det er. Mig bekendt er det første gang, vi ser den type resultat. Men det er sådan et af de positive resultater. Måske sker der rent faktisk noget positivt i daginstitutionerne i forhold til at løfte det sproglige område, som jo har været et stort fokusområde gennem mange år. Så kommer der det spørgsmål, som alle har spurgt os om igennem rigtig lang tid, også os selv. Hvordan kan det være, at de danske elever er faldet i læsekompetence? Var det corona? Og vi er ikke i tvivl om, at corona har spillet en rolle. Den her graf viser en opgørelse over, hvor mange lande, der er steget og faldet signifikant i de forskellige runder i Pearls. Og hvis I lægger mærke til grafen her, udviklingen fra 2016 til 2021, så er der en meget, meget stor andel af lande, faktisk 22 ud af de 34, der er faldet signifikant i læsescore. Og det har vi aldrig set før i Pearls. Og den eneste forklaring, som vi kan komme på, der er sket, som har haft betydning på tværs af verden, det er jo nødvendigvis coronapandemien. Vi er til gengæld også overbevist om, at det er en fejlslutning at bortforklare det danske fald med corona. Vi kan se i Pearls data, at de danske elever læser mindre hyppigt i fritiden. Skønlitteratur. Og det er lidt bemærkelsesværdigt, at det er den, der slår igennem. Det har sådan set ikke så meget betydning, hvor ofte de læser faglitteratur. Det er den skønlitterære læsning i fritiden, som samvirker med deres gennemsnitlige læsescore. Og den fremgår så her i talform. Og det, I skal lægge mærke til her, det er for det første andelene i forhold til, hvor meget der bliver læst, og så selvfølgelig også gennemsnitsscoren og sammenlignet med 16. Ikke? Altså, at vi kan se, at der er færre elever, der læser hver dag eller næsten hver dag, og så tilsvarende nedad, og gennemsnitsscoren, altså elevernes gennemsnitlige score, falder selvfølgelig også signifikant. Det er så også helt tydeligt, at det har ret store konsekvenser for de elever, der aldrig læser i deres fritid derhjemme. Den her graf viser så, hvor ofte de læser for sjov, hvilket i pølsprog betyder, hvor ofte læser du fiktion, altså skønlitterære tekster. Og igen, læg mærke til udviklingen over år, at andelen af elever, der aldrig eller næsten aldrig læser skønlitteratur, er steget signifikant, hvis I kigger på farveforskellen ned til 2016 og 2011. Og der kan vi jo se en meget tydelig forskel i elevernes gennemsnitsscore, altså med 517 point for de elever, der aldrig eller næsten aldrig gør det, op til 543 for de elever, der gør det et par gange om måneden. Med andre ord, så viser Pearls data med al tydelighed, at det betyder noget, om eleverne læser skønlitteratur i deres fritid. Punktum. Deres forældre læser også mindre i fritiden. Og igen ser vi sammenhængen med elevernes læsescore afhængigt af, om forældrene læser i fritiden. Og igen, læg mærke til, at det er den skønlitterære, altså her læsning for fornøjelsens skyld, som er det ord, der bliver brugt i spørgeskemaet til hjemmet. Det er læsning for fornøjelsens skyld, hvor der igen er den her tydelige korrelation imellem elevernes gennemsnitsscore og forældrenes hyppighed af at læse for fornøjelsens skyld. Med andre ord, det betyder noget, at eleverne ser deres forældre læse derhjemme. Et andet temmelig trist resultat af Pearls 2021, det er en faldende læseglæde. Faktisk har de danske elever
den næst laveste læseglæde af samtlige 65 deltagere i Pearls 2021. Det er kun de norske elever, der har mindre læseglæde end de danske. Og altså igen her i talform, læg mærke til udviklingen fra 16, hvor 20% af eleverne rigtig godt kunne lide at læse. Der har vi kun 14% nu. Og tilsvarende et ret stor stigning i andelen af elever, der ikke kan lide at læse, på 9% point. Og igen, læg mærke til, hvad det gør for elevernes gennemsnitlige læsescore. Med andre ord er der en meget tydelig sammenhæng imellem, om eleverne kan lide at læse og deres læseglæde. Og det er klart, at det her fald i læseglæde skal bekymre en læseforsker. Det er jo som sådan ikke nyt, altså fordi det har vi jo kunnet se i mange forskellige undersøgelser, at danske elever, børn og unge læser mindre og mindre. Det er også det, som Stine Reinhold Hansens rapport viser børn og unges læsning. Den undersøger så fænomenet fra 5. klasse op. Og det er jo igen tydeligt, ja, de danske elever læser mindre, og ja, de sociale medier kommer til at betyde mere og mere, og det har en betydning for deres læsescore. Og der ligger en udfordring fremadrettet til at forholde sig til det. Igen, elevernes gennemsnitsscore afhænger af, om de kan lide at læse eller de ikke kan, med en meget tydelig forskel og en meget tydelig stor gruppe af elever og en voksende gruppe, der ikke kan lide at læse, som i gennemsnit scorer 524 point, og altså 20 point under dem, der i nogen grad kan lide at læse det. Så det har en tydelig betydning for elevernes læsning. Forældrene synes også mindre om at læse. Det er, jeg vil lige ved at sige, heldigvis ikke lige så tydeligt, men en tendens, altså igen, hvis vi kigger på tallene, så ser vi et fald fra 44% til 39%, som godt kan lide at læse. Og igen med en meget tydelig korrelation med elevernes læsescore, afhængig af, hvor mindre forældrene synes om at læse. Altså igen en tydelig sammenhæng, at forældre er rollemodeller for deres elever, og det betyder noget, at bøger indgår i elevernes hjem, og at bøger bliver brugt. Og det er jo så et af de næste, eller det er det næste punkt, nemlig det, der er sådan en klassisk proxy for sådan velstand, eller altså socioøkonomi. Det er ikke helt sådan, vi omtaler det i rapporten, men det er sådan set ligegyldigt. Antallet af bøger i hjemmet. Hvis vi kigger på antallet af bøger i hjemmet, så er der en helt tydeligt stigende læsescore, afhængigt af, hvor mange bøger, der er i hjemmet. Med andre ord, jo flere bøger, der er i hjemmet, desto højere gennemsnitlig læsescore har eleverne. Eller omvendt. For vi kan jo ikke med Pearls-data ensidigt sige, at det forholder sig sådan, så hvis vi bare køber 20 bøger og giver dem til forældrene, så lærer deres børn at læse bedre. Sådan foregår det selvfølgelig ikke. Der er en sammenhæng mellem de to ting, og det er nok også en kompleks sammenhæng, men vi er ret overbevist om ud fra det, der er beskrevet inden for området, at hjem med bøger har en anden måde at kommunikere med børn på, og en anden, altså et andet ordforråd, som betyder noget for de her elevers læseudvikling. Så der er ikke nogen tvivl om, at selvom bøger er under pres, og vi ved fra andre undersøgelser, at den digitale læsning i højere grad slår igennem, så er det helt tydeligt, at antallet af bøger fungerer stadigvæk som en upåklagelig proxy for den her sammenhæng, der er imellem eller med elevernes læsekompetence. Dansklærerne i den positive afdeling er langt de fleste læreruddannede, og langt de fleste af dem er også linjefagsuddannede eller tilsvarende i dansk. Her er det jo værd at bemærke, at for eksempel Danmarks Lærerforening har nogle lidt andre opgørelser af det her, og det kommer så også an på måden, man gør det op på. Det her det er udelukkende baseret på spørgeskemaer, det vil sige, at vi har spurgt lærerne, er du læreruddannet, og inden for de her forskellige muligheder, man nu kan være læreruddannet, og har du linjefagskompetence eller tilsvarende i dansk, og der har der været den der ændring i med læreruddannelsesreform i 13, så det nu hedder undervisningsfag og ikke linjefag. Men pointen den er, at vi har faktisk at gøre med linjefagsuddannede dansklærere. Og det er jo positivt, at det er sådan. Et andet resultat, som også er lidt interessant, det er lærernes tilfredshed med at være lærere.
hvor vi igen kan se en meget tydelig korrelation, hvis læreren ikke er tilfreds. Og det er derfor, jeg zoomer ind herover på den ikke tilfredse del. Det er kun 4% af dansklærerne, der ikke er tilfreds med at være lærere, men det er også helt tydeligt, at de lærere, der ikke er tilfreds med at være lærere, har svage læsere. En anden ting, der er lidt bemærkelsesværdig her, det er den udvikling her, for hvis vi kigger på 2016-tallet, så hvis jeg lige går tilbage sådan der, så kan I se, at der er en ret stor forskel i andelen af utilfredse lærere i 2016. Altså 11% i 2016. Og det andet, jeg skal lægge mærke til, det er, at den utilfredshed, der var i 2016, den har faktisk ikke indvirkning på elevernes læsescore. Den ligger på samme niveau. Med andre ord, så tolker vi, at den utilfredshed, som meget forståeligt var i 2016, og som jo nok hænger sammen med en vis arbejdstidsaftale for lærerne og en folkeskolereform, det var i hvert fald ikke en utilfredshed, som slog igennem på elevernes læsekompetence, som vi kan se, at den gør nu. Det betyder noget, om eleverne har lærere, der er tilfredse med at være lærere. Så spørger vi også eleverne om, hvor ofte de er trætte og de er sultne. Og igen i grafisk form, så er læg mærke til farveagenterne. Altså de elever, der dagligt oplever at være sultne eller trætte, er for det første steget. Og for det andet, så har det en negativ indvirkning på deres læsescore. Det fremgår så ikke lige her, men det er sådan set ikke det, der er pointen. Det samme gør sig gældende i forhold til, om eleverne er sultne. Altså flere elever i den danske grundskole føler sig trætte, og flere elever føler sig sultne end i 2016. Mobning spørger vi jo også om, blandt andet ved at spørge eleverne omkring deres oplevelse af at blive drillet og kaldt øgenavn på forskellige måder. Og igen så ser vi en ikke overraskende og meget tydelig korrelation med deres gennemsnitsscore, at der er en tydelig forskel på de elever, der månedligt oplever at blive mobbet, men i særdeleshed for de 7% af eleverne i grundskolen, som ugentligt oplever at blive mobbet. Med andre ord, en meget, meget tydelig sammenhæng mellem svage læsere og mobning, som jo selvfølgelig er bekymrende. Det var de hovedresultater, jeg havde tænkt mig at præsentere. Og jeg er 3 minutter foran for tidsplanen. Så det er jeg meget tilfreds med.